følgende videoer skal vi se, hvordan vi kan komme fra en SVG, vi har tegnet i Illustrator, til at lave en interaktiv applikation, hvor vi bruger, kan man sige, SVG'en som vores interface. Det første, vi skal kigge på, det er, hvordan jeg laver opbygningen i Illustrator. Det hele, eller for at det hele kan lykkes, er det nemlig afgørende, at jeg har den rigtige struktur på min fil. Og hvis vi ser herover på vores layer-panel, så vil vi se, at jeg har et overordnet layer, som jeg har navngivet museum. Så har jeg et sublayer, som jeg har kaldt kunstnere, hvor hver af de røde prikker har fået et layer-navn. Så har jeg et sublayer med mine navnebokse, og endelig så har jeg hele, kan man sige, konturerne af bygningen liggende i et sublayer for sig. Teksterne i navneboksene har jeg konverteret til outlines. Grunden til at gøre det er for at være sikker på, at den typografi, jeg har brugt, også bliver vist rigtigt. Hvis jeg ikke gør det, så vil det nemlig bare være almindelig tekst, og så vil det være computeren, der styrer, hvordan teksten nogle gange bliver vist. Hele det her med at få givet navnene, det hænger i virkeligheden sammen med, hvordan vi eksporterer filen i sidste ende. Og hvis vi lige prøver at se, hvordan det her det kommer til at se ud. Så det var ikke det, jeg ville. Sådan her, og jeg har den her. Sådan der. Så kan I se, der er en direkte sammenhæng mellem de lagnavne, jeg har givet, mine enkelte lag, og så de elementer i min SVG, jeg får. Så lagnavnene her bliver ID'er på mine elementer i SVG-filen. Læg samtidig mærke til, at farven står her som en fill-attribut. Det er også meget vigtigt i forhold til, at vi gerne vil ind og kunne ændre farve på vores elementer, når der bliver klikket på dem. Så jeg har altså lavet en struktur på min SVG i Illustrator, på min Illustrator-fil. Hvor jeg navngiver de enkelte lag. Jeg laver tekster til outlines. Og hvordan det så kommer til at afspejle sig i min SVG-fil, det afhænger af, hvordan jeg eksporterer den. Og for at få den struktur, som jeg har her, hvor mine layer-navne bliver til ID'er, og hvor jeg får fill-attributter, så skal vi lave nogle settings i vores eksport. Og når jeg eksporterer min Illustrator-fil, går ned i eksporter,
eksportere som, og her vælger jeg format SVG, brug tegnebrættet. Ja, og jeg har kun et tegnebræt, så derfor er det lige meget, om der står alle her. Jeg vælger den mappe, det skal ligge nede i, min fil skal ligge i. Og selvfølgelig ligesom med alt muligt andet, så har jeg lavet en projektmappe, som jeg samler alle mine filer til det her projekt i. Når jeg så vælger eksportere, nu siger jeg, at den her den findes allerede, så vælger jeg erstat, så får jeg nogle nye settings. Og formatering, præsentationsattributter. Det var det, der gjorde, at jeg i min SVG fik farven beskrevet som et fill. Skrift konverterer til konturer, det havde jeg allerede gjort. Billeder, sammenkæd, det vil sige, hvis jeg bruger et baggrundsbillede, en PNG eller JPEG eller noget andet som baggrundsbillede, så skal det ikke være integreret i filen, men så skal det sammenkædes, det vil sige, der skal linkes til det. Og endelig det vigtige objekt-ID'er, navne på lag, så bliver det navnene på mine lag, som bliver ID'er i min SVG. Og det er kan man sige, de første settings. En anden vigtig ting, det er, at jeg sætter flueben ved dynamisk. Det gør, at mit SVG, den bliver responsiv. SVG står for Scalable Vector Graphic, og det gør altså, at den bliver responsiv, så jeg kan få den til at passe til alle skærmstørrelser. Så det er mine standard settings. Formatering, præsentationsattributter, skrift, konverter til konturer, billeder, sammenkæd, objekt-ID'er, navne på lag og dynamisk. Den skal ikke minificeres. Og det er meget vigtigt, fordi hvis jeg gør det, så får jeg ikke en SVG-kode, der er til at læse. Og så kan jeg sige OK, og så bliver min SVG gemt i et format, som jeg kan gøre interaktiv, og det kigger vi på i den næste video.